Golf Wallet introducerer fremtidens betaling, så betaling bliver nem i hele golfklubben. Du kender det sikkert alt for godt. Ingen polet til boldautomaten. Ingen mønter til sodavandsautomaten. Glem dit klippekort til restauranten. Ingen fadøl efter runden. Junior har glemt penge til sodavanden. Magnetstrømmen til adgangskontrollen virker ikke. Golf Wallet er løsningen. Når din klub har fået installeret Golf Wallet, modtager du et nyt DGU-kort med chip i. Efter en simpel oprettelse på golfwallet.eu er dit DGU-kort nu blevet svaret. Nu foregår det hele med et. Golf Wallet virker også uden DGU-chipkort. Du kan altid oprette en gratis Golf Wallet-konto. Hvis du ikke ønsker et Golf Wallet-chipkort, eller du har glemt et chipkort, kan du altid betale med en simpel sms. Uden Golf Wallet-konto kan købet betales via en sms over din mobilregning. Golf Wallet holder styr på alt på tværs af klubberne, og du kan følge det hele online. Du kan opnå særlige fordele via vores indbyggede loyalitet og rabatsystem. Golf Wallet er nem betaling i hele golfklubben. Et kort til mange klubber. Opret en gratis konto på golfwallet.eu, og du får også lige W'erne. www.golfwallet.eu